Godt. Velkommen tilbage efter første video om afskrivningsdiktat og indsætningsdiktat. Jeg er sikker på, at pulsen stadigvæk er høj oven på den fede video. Vi er nu kommet til kommateringen, og jeg sætter altså startkomma. Det gør jeg, fordi det der med at sætte komma foran ledsætninger, det synes jeg bare er det fedeste i verden. Det morer mig virkelig. Så selvfølgelig sætter jeg startkomma. Lad os starte med den første sætning her, og der var det jo, man skulle huske, at det var den blå hernede, man kunne redigere i, den der bliver sort, når man trykker på den. Vi kan altså ikke sætte kommaer heroppe. Jeg trykker alt, hvad jeg kan, men der sker ikke noget. Så jeg går herned, og så læser jeg sætningen. Nogle tror, at man kan tillade sig at skrive hvad som helst på Facebook. Okay. Jamen, der er noget med, at man kan finde et udsagnsled ved at finde et ord, man kan sætte jeg foran. Jeg tror. Okay. Hvem er det så, der tror? Det er jo så nogle. Nogle tror, at man kan. Jeg kan. Det er altså et udsagnsled mere. Og man, det er man, der kan. Så det er altså kryds og bolle her. Så det er nogle tror, komma, at man kan tillade sig at skrive hvad som helst på Facebook. Jeg tillader mig, jeg siger, jeg skriver. Der er ikke mere, jeg kan sætte jeg foran. Og jeg kan også se, hvis jeg skulle fristes til at tro, at der skulle sætte et komma her foran at, så er det altså et no-go, fordi der står et udsagnsord efter at. Og så kan man altså godt glemme det komma der. Så vi springer videre til toeren, og lad os gøre den sort en gang her. Men din Facebook-profil er ikke din egen private verden, og du kan let komme galt afsted. Okay. Din Facebook-profil er ikke. Det er altså din Facebook-profil, der ikke er din egen private verden, og du kan lidt komme galt afsted. Så vi har et udsagnsled her og et grundled her i din Facebook-profil. Vi har et udsagnsled i kan og et grundled i du. Der har vi bindeledet, så vi sætter et komma her. Men din Facebook-profil er ikke din egen private verden, komma, og du kan let komme galt afsted. Ligesom når man sætter kommaer. For det tredje eksempel her, der står der, det er for eksempel ikke særlig smart, og der er der mange, der godt kan lide at sætte et komma efter smart. Men der har du igen udsagnsledet efter at, så der skal altså ikke være komma. Det er, der er et udsagnsled i er, og et grundled i det er det, der er. For eksempel ikke særlig smart at svine sin chef til på Facebook. Der er altså kun et sæt udsagnsled og grundled, og der er ikke noget opremsning eller indskudsætning. Så der skal faktisk ikke være komma. Så der kan man netop komme galt afsted. Vi hopper flux videre til 4'eren. Hvis du er illoyal over for din arbejdsgiver, risikerer du nemlig at blive afskediget. Hvis du er illoyal over for din arbejdsgiver, risikerer du. Okay, så må der sgu være et komma her. Og hvad var det lige, jeg sagde, der kunne gå galt afsted? Det var der. Arbejdsgiver. Risikerer du nemlig at blive afskediget. Og det har du altså ikke lyst til, hvis du arbejder et ordentligt sted. Du skal derfor altid overveje, om dine kommentarer kan skade forholdet til din chef og dine kollegaer eller virksomhedens kunder. Du skal derfor altid overveje, om din kommentar kan skade. Jeg skal. Der er noget her. Så vi sætter et komma. Forholdet til din chef, dine kolleger eller virksomhedens kunder. Der er altså et eller andet her. Din chef, det er en ting. Dine kollegaer, det er en anden ting. Og så kommer der et eller, som også godt kunne have været et og. Virksomhedens kunder, det er der opremsning det her. Din chef og dine kollegaer og virksomhedens kunder, eller din chef, eller dine kollegaer, eller virksomhedens kunder. Det er altså et opremsningskomma, der kommer efter chef her. Du skal derfor altid overveje, skal, og du, har vi udsagnsled og grundled, om din kommentar kan, udsagnsled, din kommentar, grundled, skade forholdet til din chef, opremsningskomma, dine kollegaer, eller virksomhedens kunder. Ikke kummer. Godt. Vi hopper videre til den rigtige form her, og der er jo givet et eksempel her.
Der står, skriv den rigtige form af de ord, der står i parentes. Her er det altså systematisk. Mobning er en gruppes systematiske forsøg på at skade en person gennem drillerier og gentaget, står der så. Der vil jeg sige gentagende. Men man kunne faktisk også sige gentaget. Der er faktisk to muligheder her. Man kan både sige drillerier og gentagende forsøg på at udelukke, eller gentagende forsøg på at udelukke personen fra et fællesskab. Offer for mobning er typisk skoleelever, der, ja, det kunne være ofre for mobning. Det kunne hjælpe med også være ofrene for mobning er typisk skoleelever, der chikaneres, eller bliver chikaneret, kunne man faktisk også sige. Mens de er i eller på vej til eller fra skole. Mobning er absolut ikke noget nyt fænomen, men i ny tid har det nyere tid. Må ikke der skal stå det? Man kan kunne hjælpe mig også i nyeste tid. Det er ret svedigt med flere muligheder her. Der er altså nok at tage af. Har det finde flere medier at udfolde sig på? Det er nok fundet flere medier at udfolde sig på. Skal vi ikke gå ud fra det? Og i dag foregår meget mobning over de sociale medier med ondsindede sms og deling. SMS'er, vil jeg tro, der skal stå. Ondsindede sms'er og deling må det være, ja. Og der skal man lige huske sådan en lille bandit, som jeg tydeligvis ikke kan finde ud af at sætte her. SMS'er. Jeg kan faktisk også få lov til at skrive sms med stort, fordi det er en forkortelse. Og så har vi lige den der bagpå, igen med småt. Og deling af sårbilleder. Sårbilleder. Sårende billeder, vel. Og nu skal jeg lige tænke mig om, er det sårende eller sårende? Nå ja, det er jo et udsagnsord, så der ved vi jo, der skal D på. Det lærte vi jo i det første klip her. Den digitale mobning virker ofte langt mere stresse. At stresse, det er altså igen noget D, vi skal have frem her. Stressende, da mobning ikke stopper, når den forfulgte er kommet hjem fra skole. Digitale mobbere respekterer ikke fristeder. Digitale mobber læse ikke fristeder. Digitale mobber læser ikke fristeder. Der skal altså et R på, som vi også lærte i det første klip. Respekterer ikke fristeder. Der laver vi lige læseprøven. Tværtimod vil mobning typisk stå på hele døgnet. Afsenderen er som regel anonym, og det medfører ofte, og det læser ofte. Nu skal vi altså have et medfører på igen. De prøver simpelthen af her. De vil have os til at sætte et nutids-R, og det skal de få, for vi bruger bare læseprøven. At de skrive beskeder holdes i en. Det giver ingen mening. Det må være de skrevne beskeder. Andet kan jeg ikke komme på. Nå, de holdes i en grov tone, end den man oplever ansigt til ansigt. Der må være tale om en grovere tone. De fleste mobber er ubetænksomme unge. De må altså være ubetænksomme unge, som vil lave sjov, bla bla bla. Men alligevel får den mobbede ofte ødelægge sit liv i mange år. Okay, det må være ødelagt sit liv i mange år. Det er det eneste, jeg lige kan komme på. Udmærket. Det fik vi altså kigget på her. Her kan man endnu en gang også bruge ordbogen selvfølgelig, hvis der er noget, man lige er i tvivl om. Hvis man ikke lige ved, hvordan en sms den bliver skrevet, eller noget med chikaneret kan godt være svært lige at finde ud af, at det er et CH, der er med der. Så der går man altså ind og bruger Gyldendal, eller hvad man nu bedst kan lide at bruge selvfølgelig. Vi skal lige nå at have den her, måske,
Lad os se, vi når nok kun den her. Et eller flere ord skal vi have med. Ret fejlene og skrive teksten, så den bliver korrekt. Kommateringen skal ikke ændres. Okay, kommerne er blevet sat for os. Det eneste, vi skal tænke på, det er altså at rette fejlene, som vil være sammensatte ord eller skilte ord, der er skiltet. Hvis man er ven med sin bedste mor på Facebook. Min bedste mor, hun hedder Inge. Hun er også min eneste mor. Det må være en anden mor, der taler om her. Det må være bedstemor. Den skal lige samles en gang. På Facebook er det ikke alt, man laver opslag om. Nej, det er jo nok meget rigtigt. Der er nogle ting, min mor ikke skal vide. Godt. Så beskrivelser af aktiviteter stemmer ikke altid overens med hverdagen. Overens. Er det ikke et ord? Det tror jeg altså, det er. Efter som forældrene. Det er altså også et ord, det der. Det er jeg ret sikker på. Eftersom forældrene har indtaget. Ved du nu hvad? De skal samles, de ord her. Efter de har indtaget Facebook, må unge på ny finde andre platforme. Det er jo platforme. Ikke? Det er det, der taler om. Derfor, det er jo et ord, derfor bruger de Snapchat ud fra et ønske om, ud fra. Det tror jeg til gengæld skal skille sig ad her. Ud fra et ønske om, at indholdet, det er et ord, så det samler vi her, forsvinder så snart det er læst. Ikke så snart i et ord. Sådan skal den skæres. Godt. Det kan være, at vi lige når den her. Vi har her en øvelse, der hedder grammatisk opmærksomhed. Og opgaven lyder, i hver linje er der et ord, som adskiller sig grammatisk fra de andre. Sæt kryds ved det ord. Så er der givet et eksempel her. Smelte, hælte, sulte, vælte. Og her der kan vi jo sige at smelte, at sulte, at vælte. Og vi kan tale om en helt. Så vi har altså 3 udsagnsord. Og derfor har man jo så valgt at sætte kryds i navneordet her. Så kommer den første, der hedder kæmme, kumme, lomme, blomme. Og der har vi at gøre med en kumme, vi har at gøre med en lomme, og vi har at gøre med en blomme. Vi har at gøre med 3 navneord her i hvert fald. Hvad så med kæmme? Det skal man ikke kæmme sig af. At kæmme. Nej, ved du hvad? Det er et udsagnsord det her. Der hakker vi lige et kryds af her. Så går vi ned i den næste. En laber, en sober, en super, en syver. Der kan vi altså ikke bruge 1 til at finde ud af, hvad der er hvad her. Så skal jeg godt nok lige tænke mig om en gang. En laber Jeppe, en sober Jeppe, det er sjældent. En super Jeppe, det er også sjældent desværre. En syver Jeppe. Jeg kan ikke være en syver, men jeg kan være super, jeg kan være sober, og jeg kan være laber, hvis jeg er rigtig heldig. Okay, så de her 3, det må være tillægsord, for de beskriver noget om mig. Men en syver, det refererer jo til et kortspil. Det er et begreb, et kortspil. Syveren i kortspillet, ikke? Det er den, der flyver, hvis man spiller med børneregler. Så må det altså være den, der taler om. Ja, det var lidt svært. Så har vi en datter, en fødder, en kutter og en ridder. Så vi har datteren, kutteren og ridderen, som er navnord. Og så har vi fødder, som, jamen det er da også navnord. Hvad er det så? Hvorfor kan vi så ikke, så er det jo de samme ord. Hvad gør vi så? Det der er her, det er, at fødder, det er flertal. En kutter, en ridder, en datter. Men fødder, det er flertal. Ja? Ikke flere døtre, eller flere kuttere, eller flere riddere. Det er kun fødder, der er flertal. Godt. Skyldes, lykkes, syntes, trives, der har vi en datid. Og hernede, der slutter vi af med en mand, en dame, et barn
og en dreng. Så det er altså barn her. Tak for